Så er klokken blevet 9:30. Julia, er du klar? Ja, det er jeg. Fedt. Det er vi også her. Og tager lige den her. Vi skruer lige lyden op her. Godmorgen til alle jer derude. Vi skal i dag tale om, hvordan man løser de umulige SEO-opgaver med Python. Og lad os lige præsentere os selv her. Jeg hedder Christoffer Hoffmann Laursen, og jeg er ansvarlig for egentlig at ranke vores kunders website i toppen af Google herinde hos Impact Extend. Jeg hjælper et større række af både B2B og B2C spillere både i Danmark og internationalt. Udover det så skriver jeg en del blogindlæg inde på Extend-sitet, og jeg gæsteblogger også, har blandt andet skrevet hos Moz i år, hvilket var lidt af en drengedrøm. Og så er jeg meget aktiv på LinkedIn, så connect, hvis du endnu ikke har connectet med mig. Ja, jeg hedder Pomika. Jeg sidder her i Extend og har været her i snart 2 år. Jeg hjælper vores kunder med at bygge data pipelines i Team BI. Jeg har blandt andet været med til at hjælpe med at bygge pixel trackeren og Google Volatility scoren sammen med Christoffer. Og ja, jeg er også meget velkommen til at connecte med mig på LinkedIn. Vi har en agenda for i dag, og den er på 4 punkter. Først skal vi tale lidt omkring det her med, at vi har fået sindssygt meget data over de sidste år. Og hvad er egentlig den store udfordring med det? Bagefter kigger vi ned i Python og det strategiske SEO-framework i den forbindelse. Derefter går vi virkelig i praktisk mode med at kigge på 3 eksempler på sådan umulige SEO-opgaver, som vi egentlig håndterer automatiseret. Og i 4. sektion, der opsummerer vi det hele, og vi hjælper dig så egentlig, hvordan skal du så komme i gang med at arbejde med Python for at løse de her umulige opgaver. Så vores mål for i dag, det er egentlig, at I som sidder derude, at I kommer i gang med at bruge Python til at løse strategisk vigtige, men tunge manuelle SEO-analyser, som giver nødvendige indsigter til en mere resultatskabende SEO-indsats. Og nu har jeg sat en lille opsend her, fordi Python, nu tager vi udgangspunkt i SEO i dag, men det kan jo faktisk bruges til at løse opgaver inden for alle digitale discipliner. Så sidder du og arbejder med Google Ads eller social eller andre kanaler, og sidder du og arbejder med tunge opgaver, hvor der skal lægges mange manuelle timer i, så lyt med her alligevel i dag, fordi det her det er en måde for os at komme videre på, og egentlig fokusere på, at det vi arbejder med, det er ikke de her repetitive, kedelige opgaver, men det er de fede opgaver, det er det, der giver værdi, og så vil maskinen køre i baggrunden til egentlig at håndtere det lidt kedelige arbejde. Webinaret er sat til 1 time, og der er masser af plads til Q&A. Der er mulighed for, inden der er en lille chatknap et eller andet sted, hvor I kan stille et spørgsmål, og så skal vi nok samle op på dem til allersidst efter vores webinar. Og der er også et link til slides og video efterfølgende. Så lad os komme i gang. Her er en lille opgave. I kender sikkert alle sammen godt URL Inspection Tool inde i Google Search Console. Det er herinde, hvor man egentlig kan indsætte en URL på sit website, og så kan man se, hvordan Google egentlig kigger på den her side her. Det, der er kedeligt ved URL Inspection Tool, det er, at vi egentlig kun kan indsætte én URL ad gangen. Så her har vi taget udgangspunkt i vores eget site, Impact Extend, og vi lægger en URL ind, Google står og arbejder på det, og så henter den noget data ud til os, og den her ser god ud. Men det er så det. Og spørgsmålet er jo selvfølgelig egentlig, er det noget, der kan automatiseres det her? Kan vi kigge på mere end en URL ad gangen? Og svaret er selvfølgelig, ja. Det er det. Og lad os i stedet for køre et automatisk tjek af 100 URL'er med Python i stedet. Og nu siger vi 100 URL'er, fordi det er det, Google tillader per domæne om dagen. Yes. Så her der har vi gjort det med et Python-script. Vi har et Python-script, der åbner et program, som vi ser herude til højre side, hvor vi faktisk har lagt de URL'er ind, som vi er interesseret i at få tjekket i URL Inspection Toolet. På venstre side, der ser vi Google Search Consoles URL Inspection Tool, og vi kan så se, at det faktisk kører automatisk her. Så den tager faktisk URL en for en, og får dataet kørt igennem derovre.
Og til slut, så vil den så sige, at den er færdig, og export to CSV vil være åben for, at man kan trykke på den. Ja, det er nemlig det næste, der sker her. At sådan her ser det egentlig ud, når vi får data ud. Og det var jo egentlig forskellen fra før med, hvis man kun lægger en enkelt URL ind, så kan man se det på skærmen, hvad det er, der er galt. Når vi kører vores Python script, så får vi 100 URL'er ind, og vi kan også samtidig, og vi får det i en fin CSV-fil, så vi kan sidde og arbejde med bagefter, hvis der er noget, som er unormalt derinde. Og det tager 12 minutter, sådan cirka. Så det er den tid, du kan gå ud og tage en kop kaffe, mens maskinen kører for dig. Har du prøvet at lave det manuelt en gang? Nej, ikke endnu. Men jeg forestiller mig, at det her, jeg har prøvet sådan bare for, måske for 10 uger eller 20 uger, men jeg har også stoppet ved, at det bare ikke er sjovt. Altså på den tidspunkt, så gider man ikke mere. Så det er også derfor, vi har, hvordan kan man lave det her smart? Og man kan egentlig sige, at tesen er, at sidder man med en opgave, hvor man bruger mange timer på, og er det en opgave, hvor der er nogle gentagende trin, altså er det repetitivt, er der 2-3 repetitive trin, så kan man altså gå ind og automatisere, om ikke hele processen, så kan man automatisere dele af ens proces med arbejdet. Men lad os komme i gang med at tale om det her, der hedder datarevolutionens udfordring. Vi har mere data end nogensinde. Og det, der er helt utroligt, det er, at 90% af al data i verden er skabt inden for de sidste 2 år. Og det svarer til 2,5 kvintillion bytes ny data hver dag, og det er en hulens masse nuller. Der er slet ikke plads på den her slide til alle dem. Der er bare en rigtig meget data. Og her er så en anden interessant fakt, og det er faktisk, at alt det her data, der er tilgængeligt, jamen der er egentlig kun 0,5% af alle de tilgængelige data, der også bliver brugt i virksomheder. Så der er et kæmpe gap mellem alt det data, vi har til rådighed, og den data, som vi bruger. Forrester har lavet et ret fedt studie, og der er også en video inde på YouTube, man kan finde, men hvor de egentlig har kigget på, hvad sker der egentlig, hvis virksomheder går ind og arbejder med at øge deres datatilgang med 10%, jamen så har de fundet, at det resulterer i $65 millioner ekstra på bundlinjen for enhver Fortune 1000 virksomhed. Det kan man selvfølgelig oversætte til sin egen biks. Men det, der er rigtig interessant i det her, det er også, at vi ved godt, at vi har en masse data til rådighed. Og vi ved også godt, at vi vil kunne drage nytte af det, hvis vi fik indsigterne fra det. Det er bare så svært at få den indsigt. Det er så svært at få tilgang til data. Det er så svært at crunch de her data her. Så tilbage i 2018, der var jeg på SEO-dag og talte om, hvordan jeg arbejder med Power BI. Og det var egentlig en lidt lignende udfordring, jeg havde dengang. Jeg sad i mit Excel-ark og med hæfteplaster og klisterbånd prøvede at få Excel til at virke på selv mindre datasæt. Det måtte jeg opgive det sidst. Jeg havde simpelthen for store datasæt, jeg skulle håndtere, så derfor lagde jeg det hele over i Power BI, hvilket virkelig bare har rykket alt det her med datatilgang til et helt andet niveau. Sidder du stadigvæk i Excel, gå ud igen, lad være med at bruge det, måske delvis, men ikke til slutresultater. Google Sheets, det kan sagtens bruges, det har også helt klart sine begrænsninger, men det kommer igen an på, hvor stor er opgaven egentlig. Power BI, det passer i hvert fald rigtig godt ind til den type kunder, som vi sidder og arbejder med her. Men nu er vi i 2020, og jeg er egentlig kommet videre fra den her udfordring omkring tilgængelighed af data. Til gengæld har jeg bare udfordringer med alt for meget data, og hvordan skal jeg håndtere det, hvordan skal jeg få indsigter til det, og så er vi der igen, og hvordan gør man det? Og det her, vi har fundet ud af, at Python er faktisk en rigtig god måde til at, når man har tilgang til en masse data, også at få en masse indsigter fra data. Så egentlig for at opsummere her, vi har alt for meget data, vi har rigtig meget data til rådighed. Det er rigtig fedt, fordi så kan man tage bedre strategiske beslutninger. Men så kan vi tage mange strategiske beslutninger. Men der er også helt klart et problem med at få tilgang til data, få de indsigter, som vi skal bruge, så vi egentlig kan lave vores arbejde. Og det gælder i højeste grad på SEO, at man simpelthen ikke man kan træffe forkerte beslutninger, hvis man ikke har ordentlig tilgang til data. Og det er det, vi skal tale om lige her i næste
næste fase her, og det er omkring Python og det strategiske SEO-framework. Så lad os starte med lige at tale om, hvad er Python. Det kan være, Bhumika, du lige vil give en introduktion til Python. Ja, altså Python er jo et programmeringssprog, som egentlig kan bruges til mange forskellige ting. Både til data crunching, men også machine learning. Men herinde, der bruger vi den til at arbejde med data, og vi bruger den til at crunche og extracte og transformere data. Helt overordnet. Jeg ved ikke, om du har noget til for det? Nej, tror jeg ikke. Jo, vi kan jo lige spørge, altså, hvor lang tid er det, nu er du er vores ultimative Python-ekspert herinde, og sidder og arbejder rigtig tit med Python. Hvor lang tid har du egentlig været i gang med at arbejde med Python? Fordi jeg kunne egentlig også godt tænke mig, at det skal jo heller ikke være sådan, at man føler, at det er en stor adgangsbarriere, det her. Altså, jeg sidder også selv og arbejder med Python. Jeg vil selv mene, at adgangsbarrieren er ret lav for at komme i gang. Jamen det vil jeg også sige, den er. Jeg har meget lav erfaring fra studiet, men det var herinde, jeg sådan rigtig kom til at sidde med det. Og når man har en håndholdt opgave omkring det, og en håndholdt formål med det, så er det nemt at komme i gang. Og det har vi også tænkt at vise os senere med GitHub, hvor der er mange muligheder til, hvor man skal starte henne, som vi også kommer ind på senere. Vil du sige, hvis for at lave sit første script, for at køre sit første script, hvor lang tid vil det tage, tror du? Det vil tage ingen tid. Det der nok er den lille udfordring med Python, er, at det skal installeres korrekt på computeren. Men det skal ikke være en forhindring, fordi når først det er gjort, så er det nemt at... Okay. Vi kommer tilbage til det i afsnit 4, det her webinar her. Så det, der er så fedt ved Python, det er, at man kan alt, og det betyder selvfølgelig også, at man skal prøve at begrænse sig selv. Fordi det der er vigtigt her, det er, altså, at vi gør de ting, som giver strategisk mening. Og man kender det fra sig selv, det her med, hver eneste dag, jeg går ind og tjekker Search Engine Land med det sidste nye, gå ind og nu kan man pludselig skrive ekstra lange metabeskrivelser, så smider vi alt, hvad vi har i hænderne, og skriver ekstra lange metabeskrivelser, og 2 måneder senere, så lukker Google ned for det igen. Det er sindssygt vigtigt, når man arbejder med Python, at starte ud fra strategisk aspekt. Og jeg har taget den her SEO-cirkel med, som er vores pendant til SEO-pyramiden. Det, der er fedt ved den, det er, at den har selvfølgelig alle de her 4 håndtag, som vi arbejder med inden for SEO, teknik, indhold, autoritet og brugeradfærd på sitet. Men udenom det, så ligger der også den her ramme, der hedder strategi. Og strategi betyder, at alt det, vi laver inden for SEO, der skal være strategisk mening med det fra en virksomheds synspunkt. Det skal gå fra virksomhedens vision ned til vores marketingplan, og så ned til det, vi kan arbejde med på SEO-delen. Og det betyder altså, at man skal ikke pludselig gå fuldstændig amok i alle mulige automatiseringer, man kan lave. Det skal give strategisk mening. Og nu har vi taget nogle eksempler med i 3. afsnit her, hvor vi egentlig mener, at det underbygger det arbejde, som vi allerede laver. Så her har vi lige sådan en vores fulde data pipeline. Det kan være, Bhumika, du lige sådan vil nævne kort, hvordan den ser ud. Den er jo ret overvældende, og vi skal slet ikke tale om alt det her i dag, men det kunne være meget rart for dem, der er med, at lige se den. Ja, altså hvis vi tager sådan et step tilbage med data crunching og med Python, så er det her sådan helt overordnet vores pipeline og vores proces fra, at vi har noget data ude på web, til at vi sidder og har merged og transformeret det og med nogle andre datasæt, forskellige datakilder, til vi har Power BI, hvor vi har visualiseret det i et dashboard. Den har så et ekstra step, som er fresh data, hvor vi sætter schedule på, og måske får fresh data per time, eller hver dag, eller for hver uge. Men det er så det næste i det, og det kommer vi ikke så meget ind på i dag. Og det er så også derfor, vi har den error reporting ude i højre side, der vi selvfølgelig skal vide om, okay, jamen, er der nogle af de her pipelines, der er nogle errors med. Ja. Man kan egentlig sige, at den er inddelt i data sources, og fra venstre vi henter data ind, så er der hele den her extract and transform, hvor vi cruncher data, så er der hele cloud fasen, og så er der visualisering nede i Power BI, eller hvad det nu skulle være, og så er der det her feedback fra systemet i forbindelse med fejl og andet. Lige præcis. Men lad os dykke ned i de dele, som har med Python at gøre. Ja, til SEO-analysen. Og det er jo så det overordnede, når vi skal lave SEO-analyse med Python, hvor vi starter ud på web. Næste step er så API, se om vi kan få adgang til det her data.
Og næste fase er så extract og transformering, hvor vi blander de forskellige datakilder, vi har. Op i BigQuery gemmer vi det, og har det i en tabel, så vi kan se det som en human. Og til sidst så har vi visualisering i Power BI eller Google Data Studio, som er den helt overordnede proces fra start til slut. Lad os tale om hver enkelt af dem her. Ja. Så den første fase er vores forskellige dataleverandører. Herinde benytter vi blandt andet af Semrush, Ahrefs, Servo, Autoritas og Googles forskellige tools. Og de har alle sammen et API adgang, som vi benytter os af, for at få fat i det data, som de tilbyder. Og det vi lige kan nævne her, det er, at i de eksempler, vi kommer med om lidt, der bruger vi faktisk næsten alle de her værktøjer til at hive data ud. Lige præcis. Ja. Næste fase, det er så her, vi benytter Python, hvor vi bruger de forskellige datakilders API-nøgler, får dem samlet i et script, så vi kan få adgang til den, og så er det så egentlig her, vi transformerer og extracter dataet og krydser det, og egentlig her, hvor al magien egentlig sker, hvor vi får de vilde indsigter. Det med at bruge Python, forskellen med at bruge Python og ikke de forskellige tools, mulighed for at eksportere Word, er at eksportere Excel, er at vi her ikke er begrænset af for eksempel 1000 resultater, og vi har mulighed for at hente så meget data vi vil, og vi kan krydse det så meget vi vil. Og, ja. Jamen, altså, typisk eksempel er jo Google Search Console. Går du ind direkte i Google Search Console og trækker data, så kan du trække 1000 rækker. Bruger du deres API, så er det bare ubegrænset, hvor meget data man kan hente ud. Og jeg synes også en interessant pointe her omkring det her med at krydse data, fordi en af de ting vi arbejder rigtig meget med i Power BI, det er nemlig at kunne tage forskellige datakilder og netop krydse dem for at få nye indsigter. Det klassiske eksempel er at kigge på ens Google Ads søgeords forespørgsler for at se hvilke nogen har transaktioner, og så krydse det med ens organiske placeringer. Så vi tager egentlig vores Google Search Console data og mixer det med Google Ads data. Vi bruger query som bindeledet, for det skal man jo, når man krydser data, skal man finde en fælles reference. Men det kan være, at du måske lige vil uddybe det sådan generelt, når man sidder derinde og skal krydse data. Hvordan binder man dem sammen? Ja, altså et eksempel kunne være, at vi for eksempel har Autoritas, vores ene datakilde, hvor vi går ud og scraper, hvad der ligger på et bestemt søgeord, og så kan vi bagefter gå i vores Search Console, hvor vi så har de forskellige URL'ers performance. Og der vil de to datakilder vil så blive matchet op på URL-niveau, hvor vi så kan matche den på den måde, og så har vi lige pludselig SERP, kunne være SERP fra Autoritas, og så kunne det være at søgevolumen og CTR fra Google Search Console. Så der er et eksempel på 2 datasæt, der er sat sammen. Ja. Og er der noget, skal man rense de her data inden, når man henter data inden for de forskellige API-leverandører? Ja. Skal man rense dem for at kunne matche dem op, eller er de meget rene data? Det er meget rene data. Ofte så er det også, at man hiver fat i det, vi skal bruge. Så oftest vil det også være, som du snakker om i starten med det strategiske, hvor vi finder ud af, hvad vil vi have for de forskellige dataleverandører. Ja. Men det kunne ske, at vi for eksempel har inden for Autoritas, at der står på URL på TTPS, og så kunne det være på den anden, hvor den starter med www. Og så skal vi egentlig rense, så det matcher. Ja. Og der fjerner du faktisk den første del, og bare beholder den sidste del af strengen, ikke? Ja. Og vi kunne egentlig også bare selv bestemme at sige, okay, jeg vil faktisk kun have domænet, så vi vil faktisk kun have selve navnet på den her kunde. Sitet, ja, lige præcis sitet. Og ikke vil have alt det overflødige med, og det kan vi også gøre med Python. Ja. Så det er i hvert fald, vi kan dykke lidt mere ned i det senere, og I er også venlige, I skal bare stille spørgsmål omkring det her, så skal vi nok samle op på det til sidst. Næste step er så at load data. En ting er, at nu har vi det inde i scriptet, eller har transformeret det ind i scriptet, men næste step er så, at vi gerne vil have det ud i en tabel, og der bruger vi så herinde, BigQuery, hvor vi har det til at ligge. På den måde har alle i organisationen adgang til det, så vi alle kan bruge det her data her, for at undgå at ikke have det på desktop.
Ja, det er jo, der er også meget andre fordele ved at lægge det i skyen. Ja, det er der. Det er der. Der er også... det er jo hele vores pipeline-tilgang til fresh data, at det skal op og ligge i skyen. Ja, der er rigtig mange muligheder. Det er så også der, vi kan gå op og putte scheduler på, og vi kan krydse det med noget helt andet data, også deroppe med SQL, med Cloud SQL. Og så der er mange muligheder ved at lægge det deroppe, ja. Og det er vel også her, at man mange gange, i stedet for at sidde og sidde og arbejde med visualiseringsværktøjet, med hensyn til at transformere data, eller extract, at man egentlig kan gøre det op i BigQuery, ved at sætte regler op, ikke? Ja, jo. Man kan både gøre det i Python, men man kan også gøre det op i BigQuery, så vi nøjes med nede i Power BI have mindre belastning til visualiseringsdelen, have mindre belastning der, så man ikke skal bruge så meget tid på load. Så det er bedst at have så meget transformering, inden man begynder at bruge sit visualiseringstool. Ja, man kan sige, jo længere tilbage i processen, at man faktisk kan forfine data, jo bedre. Yeah. Ja, fordi nu har du har selv siddet med vores pixel tracker, som vi også kommer til at tale om senere, og det kan være rigtig tungt, selv for Power BI, ikke? Hvis man ikke gør sit forarbejde i BigQuery. Og specielt med mange af vores pipelines, som kører hver dag eller hver uge, som bare bliver ved med at få rigtig meget data ind, så kan det blive rigtig tungt på længere sigt, hvis man har det hele nede i Power BI eller visualiseringstoolet. Ja, altså vi har en global kunde, hvor vi tjekker søgeordsplaceringer og andet data for dem hver mandag morgen klokken 7, og her taler vi altså om 90.000 søgeord, som alle sammen skal have nye data der, og det er jo en voldsom belastning. Det er en kunde der, så man skal virkelig tænke på sin datastruktur, når man først begynder at arbejde med de helt store datasæt. Har vi mere tilføje til BigQuery? Det har vi ikke. Vi går videre. Ja, og så i den sidste fase, det er så visualiseringsdelen. Og her der benytter vi os af Power BI, og vi benytter os også af Google Data Studio. Og der er helt sikkert mange andre, man også kan benytte, eller det er der. Men det her, det er de main. Ja, der er Tableau er også er selvfølgelig en meget typisk visualiseringstool. Ja, det er det. Så, ja. Jeg ved ikke, om du har noget tilføje. Det har jeg ikke. Vi kan tale mere om det senere. Der. Ja. Jeg tror, at vi også nogle eksempler ind i, hvordan vi har brugt Power BI. Præcis. Vi giver noget tid til Q&A til sidst, hvor vi også kan dykke mere ned i nogle af de her områder her. Så egentlig for at opsummere, man skal have styr på sin data pipeline, når man arbejder med Python. Man skal have sit data, man skal sørge for så tidligt som muligt egentlig at have styr på så meget af sin forfinede data som muligt, og man skal have sit data op i skyen, når man det er i hvert fald klart det bedste. Jeg kan sige, altså man kan jo sagtens køre en manuelt Python udtræk. Det kan man. Kan man sige, altså hvis du bare vil trække Search Console data og trykke på en knap, så kan jeg jo bare sætte et script til at køre det, ligesom URL Inspection Tool. Hvis jeg bare vil køre et script, men hvis jeg vil køre det hver dag, eller hvis jeg vil køre det, nu ved jeg også, der sidder nogle bureauer med her, hvis man sidder med mange forskellige kunder, og egentlig bare skal udskifte sin datakilde, eller sin kunde, jamen så kan man jo også sagtens bare gøre det ved altså, man kan jo bare gøre det manuelt, hvis man vil, men det er selvfølgelig smartere at gøre det ved at have sådan et automatiseret forløb i BigQuery, hvor man egentlig bare trykker på en knap. Nå, men lad os komme i gang. Nu går vi lidt mere over i det praktiske mode her. Altså, hvor lang tid er det, vi har siddet her og arbejdet med Python-opgaver nu? I hvert fald det sidste hele år, hvor vi virkelig har prøvet at integrere det i kundeløsninger. Og også bare specielt udfordringer. Og mange af de udfordringer, hvor man, som jeg nævnte i starten, hvor man bare siger, at jeg giver op. Det er for voldsomt det her. Vi får for lidt ud af det i forhold til, hvad vi får ud i. Det er for meget arbejde i forhold til, hvad vi får ud af det. Men det er jo egentlig bare en dårlig undskyldning for ikke at kunne løse det på en måde. Så alle de der tunge opgaver, I har liggende i skuffen på en lang to-do-liste, her kommer altså en måde at gøre det på ved hjælp af Python. Og det her igen, det er jo måder, som vi har gjort det på. Det er opgaver, som giver relevans for os. Det kan sagtens være, at I sidder derude og tænker, at jeg har en eller anden speciel opgave, og det har ikke noget med det her at gøre, men den kan sagtens løses med Python. Så her får I hvert fald nogle eksempler til inspiration.
allerførst, kender I det her, når man søger på sin mobil, på Google, og så dukker der simpelthen ikke et thumbnail op inde på mobilsiden, og det er jo, man kan sige, specielt på det her eksempel som opskrifter, så er det jo bare, man klikker ikke på et tekst resultat. Man klikker på det her med den lækre, med det her billede af den lækre lasagne, eller hvad det nu er. Altså øjet, man kan også sige, at ens øjet fanger jo alt det visuelle inde på Google, om det er knowledge graph, om det er video pack, image pack, eller billeder direkte i søgeresultater. Så her sidder jeg på Google, jeg har et opskriftssite her, hvad med det, der er ikke alt om kost.dk. Jeg finder ud af, at der bliver ikke vist billede på min på den her side. Og så kan jeg jo lave det donor approach og gå ind og sige, jamen, så optimerer jeg billedet på den her side. Jeg kan også tage ansvar og gå ind og sige, at det her generelle problem, vi har her, hvordan søren kommer jeg videre? Og det er klart, at den helt fede, den helt klassiske løsning, det er jo, skal jeg nu manuelt sidde og tjekke for alle mine top 100 søgeord i Google Search Console på mobilen, for at finde ud af, hvor stor en udfordring er det her. Men... Og så kommer jeg og siger, nej, det skal du ikke. Lad os køre et Python-script. Perfekt. Og her har vi så et eksempel på resultatet af for en kunde, vi har, hvor vi har kørt top 100. Faktisk her er det så, top 100 søgeord. Ja, 97 søgeord. Ja. Og hvor vi så ude i højre side kan se thumbnail-muligheden. Så vi ser egentlig helt overordnet, ser vi et dashboard her, hvor vi har URL'en, og vi har deres impressions, position, CTR, søgeordet også. Og så til sidst thumbnail-muligheden, som er blevet sammenlignet. Det vi har gjort, det er, at vi har vores datakilde, eller vores dataleverandør, som går ind og scraper alt, hvad der er i Google. Der har vi så specificeret, hvilke søgeord vi er interesseret i. Der har vi så udvalgt 97 i det her tilfælde, og på den måde tjekke efter, om vi har nogle billeder ude på mobilversionen. Og det er jo selvfølgelig en mulighed, vi får fra vores dataleverandør, at de siger true og false ved det. Og det har vi så visualiseret her, og så på den måde har det samlet et overblik til at kunne se, okay, jamen det er det her, vi skal fokusere på, og så filtrere det efter CTR. Ja, det er jo en mini-eksempel på, hvad man kan gøre, når man endelig har tilgang til en masse data. Og vi har i dag, med de dataleverandører, vi har, så kan vi se alt, hvad der foregår på side 1 på Google. Og egentlig have det som datagrundlag for alt det, vi har lyst til egentlig at udforske. Og hvor lang tid var det, det tog? 10 minutter. 10 minutter, præcis. Det tager 10 minutter at undersøge det her for 97 af din største søger. Vi har også et andet eksempel her. Hvor der er så endnu flere. 402 søgeord tog vi så i det her eksempel. Der er ingen begrænsning på antallet af søgeord, som man kan gå ud og finde data på. Og det er 22 minutter. Ja, det tager jo længere tid, jo mere data du putter ind. Det. Og nogle gange så ved jeg også, at du sidder fast. Ja. Og det, så 10-20 minutter, det er sådan gode eksempler. Men kan du måske sådan fortælle lidt omkring, når man sidder fast med sådan datakilder? Ja, altså nogle gange så kan man sidde fast i transformeringen. Så det kunne være et eksempel på tidligere, hvor vi snakker om, at det er med, at URL'erne ikke matcher op. Og så skal man sidde lidt nogle gange lige manuelt lige tjekke efter, okay, jamen er det fordi, der kunne være noget i det scrape, som vi har fået fra dataleverandøren, at URL'en ikke har startet med HTTPS eksempelvis, og så er det måske startet med noget andet. Så nogle gange kan der dukke de her begrænsninger op, hvis man kan sige det sådan, hvor man lige skal ind og tjekke op på, okay, matcher de en til en, for eksempel på URL-niveau. Ja, en ting er datakvalitet, men der er vel også noget med, at der er nogle forsinkelser på, hvis dataleverandøren ikke sender data hurtigt nok. Det er rigtigt. Ja. Og det er jo ikke nødvendigt, altså for alle leverandører er det jo ikke nødvendigvis sådan, at de lige hurtigt leverer data. Det har også meget at sige i forhold til, hvordan vores dataleverandør vælger at håndtere vores kald. Så der er nogen hvor man kommer i kø, og andre, der har vi bare direkte adgang. Ja, altså Googles egen værktøjer, det er en no-brainer, det er nemt nok. Men for eksempel Autoritas, der kan man godt få lov til at sidde i en kø. Det kommer lidt an på, hvilken tid på dagen nogle gange, eller på måneden sikkert. Ja. Så det skal man bare være opmærksom på, men det, når det virker, så går det sindssygt stærkt med virkelig at få det her. Og så kan vi sige,
Okay, så næste udfordring er selvfølgelig, at vi skal håndtere alle de her muligheder, vi har for. Vi har 402 thumbnails, som vi skal have håndteret. Det lyder mere som, der er et overordnet problem her. Men det er klart, at hvis man manuelt går ind og fikser det, så har jeg bare lige sådan et... selvfølgelig lige inden det her. Martin Splitt fra Google, han er jo en del af den her træenhed med John Mueller, og så har vi ham sidste manden, Method, tror jeg han hedder, som det er jo deres search team, der sidder sammen. Han var inde og give like på den her måde til at arbejde med at identificere thumbnails på. Så det er jo også, ja, hvis man arbejder med SEO, så er det jo sådan en kæmpe nørddrøm. Men det der thumbnail tip, vi har, det er egentlig, at mangler du thumbnails, så sørg for at få søgeordet ind i din alt tag, og også sørg for at få det opvist i din title tag på siden. Og jeg vil egentlig bare sige, at generelt, jo flere signaler på siden, du kan fylde op med det her, jamen jo bedre. Altså også tekst omkring billedet er også en måde til at få det vist. Men bare lige, jeg havde et eksempel her, hvor jeg prøvede bare at smide det ind i alt-tagget, der sker ikke noget. Så smider det ind i title-tag, så viser det sig pludselig. Så det er i hvert fald interessant at teste af, og man kan gå videre og sige, kan vi sende flere signaler ind, for at få vist det her thumbnail. Der er også noget schema markup på noget image, man selvfølgelig kan bruge. Så lad os gå videre til en anden umulig SEO-opgave. Og som vi alle sammen ved, så ved vi, at de her reviews, altså stjerner ude i søgeresultatet, jamen det er virkelig et sindssygt godt blikfang. Altså bruger søger visuelt, og det øger vores CTR. Her har jeg egentlig bare et eksempel, jeg tog med fra, jeg holdt tidligere på året, holdt jeg et webinar med nyt syn, hvor vi kunne se, at når vi smider stjerner ind, så øgede vi faktisk CTR'en egentlig faktisk overnight fra 4,2 til 7,6%. Og det er klart, når vi har rigtig mange impressions igennem, så betyder det flere hundrede eller flere tusind ekstra besøgende. Så stjerner er rigtig vigtigt, når man sidder og arbejder med schema markup. Så er spørgsmålet selvfølgelig også bare, jamen der bliver ikke altid vist stjerner. Der er altså nogle søgninger, hvor der ikke bliver vist stjerner af en eller anden grund. Så Google vælger nogle gange det fra. Og det er klart, at hvis vi skal sidde manuelt og sidde og putte schema markup ind med stjerner, jamen så vil vi også gerne vide, om det kan betale sig. Og for at gøre den her øvelse lidt mere spændende, så ser vi også samtidig, jamen for samme søgeord, hvornår bliver der også vist FAQ, og så bliver der vist det her FAQ-schema, som jo også fylder en masse, og som er en rigtig god måde til ikke bare at fylde en masse derude, men egentlig også skubbe ens konkurrent et godt stykke længere ned below the fold. Så det er opgaven det her. Hvordan kan vi identificere søgninger, hvor der bliver vist reviews, men også hvor der bliver vist FAQ eller FAQ. Men hagen er selvfølgelig her, hvor vi ikke selv har tilføjet schema markup i forvejen. For det er klart, at man kan sagtens tilføje schema markup på FAQ uden at blive vist. Google viser ikke bare 10 resultater på side 1 med FAQ schema markup. De har nogle kriterier for at vælge, hvem det er, de skal vise. Så det er klart, at finder vi ud af, altså vi vil rigtig gerne vide i forvejen, om vi har optimeret mod stjerner, og vi har optimeret mod schema markup. Så det vi ser her, det er egentlig Googles testværktøj til struktureret data, som snart udgår, mener jeg. Men så kommer der et andet. Men nu har vi de her udfordringer så, at vi vil vide, om der er reviews, vi vil vide, om der er FAQ-schema på de her søgninger, og vi vil teste, om vi egentlig selv har optimeret mod de to her. Så nu kommer mit spørgsmål igen. Skal jeg manuelt tjekke det her? Skal jeg manuelt tjekke for de her SERP feature gaps på mine top 100 sider? Og du siger på mig. Så siger jeg så nej, det skal du ikke. Vi kører et Python script. Igen kan vi løse det med Python. Ja. Og så her, der ser vi så et dashboard med resultatet. Det vi ser, det er keywords, som så er det søgeord, vi har valgt at specificere. På det har vi impressions, URL, image, video, de forskellige SERPs. Det vi egentlig har gjort her, det er, at vi faktisk i det her eksempel har faktisk krydset, transformeret data på den måde, hvor vi har blandet Search Console, SEMrush, struktureret datatester og med Power BI til sidst. Det vi har gjort, det er, at vi har taget inden for Search Console, der har vi jo de forskellige impressions. Inden for SEMrush, der har vi været inde og kigge, okay, jamen hvilken søgeord, ikke? Det er søgeordene fra Search Console. Ja, det er rigtigt. Ja.
For SEMrush, der har vi, hvilke af de her søger, som vi har udvalgt, har i forvejen nogle image, video, review eller nogle SERPs. Ja, de viser jo alle disse forskellige SERP features, der er på side 1. Lige præcis. Og så med den strukturerede datatester, der tjekker vi så, okay, for vores site, jamen, hvilken har vi så i forvejen noget på. Og de to, dem sætter vi sammen, og til sidst så kan vi så se, okay, jamen, dem vi ikke har noget på, det er dem, vi har markeret med en sort dot her. Ja. Og det er så der, vi så har muligheder for at optimere imod. Ja, det vi kan se her er for eksempel, at der er en FAQ-mulighed, og så er der en masse review-muligheder også. Så det giver os i hvert fald en virkelig god idé omkring, hvad er det for nogle sider, vi skal arbejde med. Om man skal gøre det på sådan et overordnet niveau, eller om man skal gøre det på sideniveau. Det er selvfølgelig op til en selv, hvad der er smartest, hvordan man får mest effekt. Og nu sagde du det her med, at du egentlig krydsede Search Console data, SEMrush data, Structured Data Tester i et Python script. Kan du fortælle mere omkring, bare lige helt praktisk omkring det her, hvordan du binder, jeg tror du krydser det op med på søgeordet. Ja, præcis. Så vi har jo fra Search Console, der har vi jo så taget top søgeord, som vi er interesseret i. For SEMrush har vi så, det er så de samme søgeord, vi så har fået data på, det data, vi har fået derindfra, er jo så de SERPs, der findes på det. Og Structured Data Tester, der har vi så faktisk taget URL'en, som også dukker med fra Google Search Console og SEMrush, og får den egentlig kørt igennem. Så der kan man se, der er det faktisk flere forskellige ting, der tester op, eller matcher op på. Er det fra et API lookup, eller er det direkte ved at køre URL'en ind i Structured Data Tester? Det er med et API lookup. Googles data API lookup. Ja, så det hele det blev lavet med et API lookup. Og til sidst på Power BI har vi så, hvor vi har det fulde overblik. Så det er jo en sindssygt god måde til, i stedet for at sidde manuelt og tonse alle de her forskellige URL'er igennem, og lave søgninger ud på Google, og se, hvad der bliver vist, og hvad der ikke bliver vist, og tjekke op, om man egentlig selv har haft styr på det, jamen, så få det her lavet i stedet for. Altså sidder man på bureau, så kommer du til at lave den her opgave rigtig mange gange, og du kan være tarvelig og give den her opgave til en eller anden ny praktikant. Du kan også tage ejerskab på det, og egentlig få lavet et setup, hvor I egentlig automatiserer den her type observationer. Så er vi nået til den sidste umulige opgave, og det er bare, jeg har talt meget om det her pixel tracking tidligere, men min udfordring var, at organiske placeringer er ikke godt nok til at track på, og det er uanset om det er Google Search Console, eller om det er at bruge et værktøj som AccuRanker til at forstå det. Altså, jeg kan ligge nummer 1 i Google, men jeg kan måske stadig ligge below the fold. Så det jeg i stedet for vil gøre, og det var en opgave, jeg også gav i Pomica, det var, at vi vil måle pixels fra toppen af skærmen i stedet for. Fordi så kan vi egentlig gå ind og kigge på, ligger der noget, hvad ligger der egentlig over vores placering 1? For nu i dag ved vi jo, at 25% af real estate på side 1, det er SERP features, altså det er image pack, det er Google Maps, det er video, det er feature snippets, som jeg ved godt Google siger, det er placering 1, men den kræver stadig en optimering for at få den her placering 0 her. Der er rigtig mange forskellige blokke derinde, som forstyrrer, og især også top stories, som kommer ind en gang imellem, og også forstyrrer billedet, så man måske tror, at den der lave CTR, man har en periode, det er fordi, man skal optimere sin title og metabeskrivelse, men nej, det er det ikke, det er fordi, der er en top stories inde og stjæle din real estate i en periode. Så der kan man egentlig gå ind og man kan gå ind og tage fejl, hvis man ikke har styr på på side 1 på Google. Og her har vi egentlig bare et eksempel, og her har vi økonomi, de ligger nummer 1 på lån, men som man kan se, så er der 920 pixels faktisk ned til deres resultat, for der ligger en kæmpe maps og fylder opover. Så hvis jeg nu vil vide, hvordan ligger jeg hver evig eneste dag, eller hver uge, eller hver måned på min placering 1, hvor langt ligger jeg egentlig fra toppen? Skal jeg så manuelt gå ind hver eneste dag og måle de her pixels fra toppen af skærmen med et eller andet Chrome redskab, en Chrome extension, for mine udvalgte søger? Det lyder i hvert fald som en voldsomt tung manuel opgave, som jeg bare vil opgive på forhånd.
Og så kommer jeg igen. Nej, det skal du ikke. Vi kører et Python-script. Præcis. Ja, og her har vi så et af vores eksempler. Det var så pixel trackeren, vi nævnte i starten også blandt andet, hvor vi går ind og har valgt, hvad er det vi har valgt, hvad er det 100 søgeord, hvor vi går ind. Jeg tror lige her ligger der nok bare 15 søgeord. Okay, så 15 søgeord, ja. Vi har 15 søgeord, hvor vi har de forskellige pixels fra toppen af Google og så ned til søgeord. Og det er så det, vi kan se i diagrammet, eller visualiseringen her ude på venstre side. Ude på y-aksen, der har vi pixels fra toppen, og den der stiplede linje er, vores stiplede linje, det er above, det er skillelinjen mellem above eller below the fold. Ja, lige præcis. Og på x-aksen, der har vi så datoren. Så det her har vi faktisk gået ind hver dag, eller har vi en automatisering, der går ind hver dag og tjekker, scraper Google side 1, det er så en af vores dataleverandører, der gør det, hvor vi hiver det data ud og kan se bevægelsen for de søgeord, der er på dagsnæver. Vi får faktisk nogle koordinater fra dem, ja, det kan man sige, ikke? Og så laver vi selv vores egne beregninger om, hvor langt fra toppen det er. Og så kan vi ud i tabellen ude i siden, der kan vi så se, okay, jamen hvad ligger der egentlig ovenover os? Og her nu er der bare lidt tilfældigt screen her, men der kan vi se, at der ligger nogle ads i toppen, som på brugtbærbar. Ja, det er noget Google Shopping, der ligger her side om side. Lige præcis. Og vi har både domæne med, og vi har størrelse med på søgeordet, eller på SERP'en. Vi har typen med. Og så har vi så selv tilføjet nogle ekstra ting med prioritering af søgeord, og vil gerne filtrere på position. Men så det er helt ordnet dashboard, et helt ordnet blik på de vigtigste, overblik på de vigtigste søgeord, som vi er interesseret i at holde øje med. Men det helt centrale i det her, det er, at Python går ind og fortæller, hvad er det for noget data, vi vil udtrække, som vi vil se på. Og hvis man bare kigger her, så kan vi se sådan noget som, hvis man kigger på den øverste blå linje, det har jeg faktisk fundet ud af, det er faktisk placering 1 på Google i hele perioden. Og vi kan jo se, at der er de her udsving undervejs. Så det er endnu en måde til at sige, jamen kan vi få endnu flere data ind, så kan vi få endnu bedre forståelse for, hvad der egentlig foregår ude på Google. Vi skal ikke begrænse os til rank tracker, som jo egentlig ikke har ændret sig siden 1998. De går ind og trækker de organiske placeringer, og det er jo et fint job for mange. Men ligger du i toppen, er du Matas, som ligger i top 3 på alle deres søgeord, så vil du måske gerne bryde det ned og forstå, hvordan kan vi få endnu mere viden omkring, hvad der egentlig foregår oppe i top 3. Er det titles tags, der skal ændres, eller sker der bare en masse ting derude, som vi egentlig ikke er herre over? Og meget mere om det her til på SEO-dag 4.2. Der kommer jeg til at tale om pixel tracking, og hvor vi egentlig har tracket en hulens masse søgeord over den sidste tid, og fået en masse indsigter til at forstå, hvad der foregår derude mellem linjerne. Så hvis man vil med til SEO-dag, så er det altså den 4. februar. Så har vi lige sådan en bonus her, fordi nu er vi faktisk ude i det her med, at når vi først skal begynde at pixel tracke, når vi først har tilgang til alle de bevægelser, der sker på side 1 på Google, hvilke andre analyser kan vi så lave, men som selvfølgelig har grobund i det, som jeg kom til at tale om tidligere, det her med, at der er et strategisk fundament for det, vi arbejder med. Og det her, det er ikke et SEO-opgave, men det er stadigvæk interessant, hvis du sidder med digital marketing, hvis du anser dig selv som en one-search-type. Google Shopping, altså det er jo et kæmpe område, som for mange søgninger egentlig støvsuger en rigtig stor del af trafikken. Og det vi kan se, det er, at som problem, det er, at mange gange, så kan man egentlig gå ind for en kunde, og så kan man søge på deres brand, og så dukker de op, men så ligger der også 4 andre fra Zalando eller andre konkurrenter ud af de her 5 annoncer, der ligger ude på Google Shopping. Og så tænker jeg, okay, der er helt klart et issue her, ikke? Vi dominerer ikke Google Shopping for vores eget brand. Men er det her en egentlig svale, eller er det noget, vi skal gå ned og dykke ned i? Og der vil jeg jo igen, hvis I har fulgt med hele vejen, så vil jeg jo mene, at det er noget, hvor vi skal gå ned og dykke ned i. Er der et fundamentalt problem her, som vi skal prøve at løse? Så det vi så gør, det er, at vi faktisk igen med vores script, så går vi ud og scraper Google, og det kan være per time, eller det kan være dagligt. Jeg vil egentlig foretrække per time, hvis der er god datatilgang,
hvis man har credits nok. Så kan vi egentlig gå ind og se på, hvem er det, der bliver vist i top 5 på Google Shopping for udvalgte søgeord. Og det I ser her, det er for vores kunde Wagner. Der er det her store område her, det er faktisk dem selv. Det viser, hvor meget de dominerer Google Shopping i løbet af en periode. Og de har faktisk omkring 86% dominans i den periode, vi har testet på. Så det her det er et søgeord. Nu står der, hvad står der? Wagner Shorts. Det er et søgeord, der ikke er nogen problemer på. Der er ikke nogen Zalando derude, der går og tager markedsandel fra dem, eller traffic share. Men det er det helt klart, for andre eksempler er det helt klart omvendt, at vi faktisk ser, at der har vi et problem, og der skal vi selvfølgelig gå ind og arbejde endnu mere med vores Google Shopping kampagner for at få styr på den del. Og det er altså kun ved hjælp af de her pixel tracking, at vi kan gøre det på en ordentlig måde, når vi arbejder med så store kunder. Alle de scripts, vi har nævnt i dag, de ligger inde i vores blogindlæg. Vi udgav et tilbage, var det i juli, tror jeg. Ja, så det har ligget simret et godt stykke tid. Der har også været nogen, der har været søde og sige, det her script kan jeg ikke få til at fungere, jeg har en fejl, og så har vi været inde og rette i det. Men det kan I altså gå ind og læse mere om, hvis I har fået blod på tanden med at komme i gang med Python her. Så nu er vi egentlig kommet til fjerde og sidste del. Egentlig for at opsummere, masser af data derude, vi forstår bare ikke rigtig, hvordan vi bruger det rigtigt til strategisk vigtige opgaver. Vi har vist jer nogle forskellige opgaver, som vi bruger i dag, som vi aldrig ville kunne have løst for bare et år siden. Så jeg vil helt klart anbefale, at altså vi er stadig ret grønne, vil jeg sige, når det er et år. Dem, der ikke er kommet i gang endnu, I kan sagtens komme i gang fra i dag af, og egentlig sige, jamen alle de manuelle timer, vi laver på de her opgaver, i stedet for går vi ind og arbejder på at automatisere dem en gang for alle. Så hvordan kommer man så i gang? Og Poja, den synes jeg, du skal løbe med. Mm-hmm. Jamen, det første step, det er at få installeret Python på din PC. Det lyder meget simpelt, men Python skal installeres helt nede i command prompt, som godt kan være en udfordring, men det skal I virkelig ikke føle, at shit, det her det har jeg lyst til at give slip på. Ja, det er nok første step, men når først det så er gjort. Ja, så er der måske også en udfordring for nogle virksomheder, som har en meget restriktiv IT-afdeling, hvor man skal igennem der først. Ja. Men det er en helt anden sag. Ja, det er næste step vil nok være at oprette en profil på GitHub. Der er simpelthen så faktisk Hamlet har lavet en meget stor community, eller startet en meget stor community. Ja, Hamlet Batista, som vi lige nævnte, som er Mr. Python. Ja, community inden for Tech SEO. Så inde på GitHub vil man kunne gå ind og søge, så hvis man for eksempel tænker, jeg kunne godt tænke mig at finde ud af det her inden for SEO, så kan man faktisk gå ind på GitHub og så prøve at søge, om der i forvejen er nogen, der har lavet nogle scripts inden for det, og det er der oftest. Og så kan man faktisk bare downloade det. Det er meget open source, oftest open source. Og så kan man downloade det og faktisk køre det selv. Så det var lidt det, vi snakker om i starten, at det kræver ikke så meget at få lov til at køre et script. Og da du allerførste gang uddannede os alle sammen i Python, der havde vi også en meget simpel opgave. Vi skulle bare trække data fra Google Analytics for en kunde. Det var også sagtens en oplagt måde bare at sige, kan jeg trække data fra Search Console eller fra Google Analytics og se, at det her virker, så er vi egentlig godt i gang. Ja, næste vil være så, at man så tester det her fra GitHub, eller vores blogindlæg. Det er egentlig også et godt eksempel. Der har vi også stepsene helt fra start til slut. Og der kan I også bare skrive til os, hvis der skulle være nogle udfordringer. Og det næste vil så, Jan, jeg ved ikke, om du måske kunne tage den i forhold til, men... Ja, altså det er jo egentlig mere på et overordnet niveau. Nu har I siddet her i 3 kvarter og måske tænkt over, at okay, der er faktisk en opgave her, som bare er mega tung, og som vi bruger rigtig meget tid på internt. Og, jamen, prøv at identificere de her opgaver, som altså det er jo sådan klassiske SEO-analyser, man bare sidder og laver fra måned til måned, om man sidder og arbejder in-house, eller man sidder på et bureau. Jamen prøv at se, om det ikke kan håndteres ved at køre Python script i stedet for. Yes. Og så 5. det er jo nok bare lidt tilbage til jer, at finde et script i GitHub, og så som matcher din udfordring, og så bare komme i gang. Ja. Hvis man kan sige sådan. Ja, man kan sige, at man går jo fra bevidst inkompetent
i punkt 3 til egentlig at være bevidst kompetent i punkt 5. Så det er lidt mere advanced, men det er helt klart vigtigt bare at komme i gang med at prøve at teste, kan jeg få resultater ud af, kan jeg trække de her data her, og har man de første wins, så er det helt klart benzin nok på bålet til at arbejde videre med at udvikle de her scripts, som I har brug for i jeres organisation. Og så tror jeg også noget af det vigtigste er også, at når man tænker Python, så tænker man, skal jeg kunne kode, skal jeg kunne sidde og programmere noget? Men med de her scripts på GitHub, så skal vi faktisk ikke sidde og kode. Vi skal faktisk bare køre scriptet, fordi det er ordnet i forvejen, kan man sige. Ja. Så det skal virkelig ikke skræmme nogen. Nej, det er ikke programmører, vi taler til her. Men programmører vil selvfølgelig have en fordel. Men det er egentlig noget, som alle kan gøre, som er interesseret i det her. Ja, der er Hamlet der, vores ven. Han skriver inde på Search Engine Journal. Han har virkelig sat gang i hele den her Python-bølge. Der er masser af materiale derude med ham, men jeg vil specielt anbefale hans artikler på Search Engine Journal, hvor han virkelig tager brugeren i hånden med hensyn til at lave nogle fede scripts. Så det kunne helt klart være en lille hyggeopgave med gløgg i hånden og et par uldne sokker på her i juleferien. Jeg vil egentlig bare lige sige, at vi har et webinar tilbage i år her med Thomas Rode, og han taler om at skabe omsætningsvækst med B2B marketing, parentes internationalt. Og det er den 15. december, så hvis man ikke har signet sig op til det, så er det i hvert fald en rigtig god mulighed for at blive klogere på det her. Og nu tænkte jeg egentlig bare, at vi skulle dykke ned. Jeg kan se, at der har været noget aktivitet herinde på vores chat, så lad os prøve at se, om vi kan kigge på de her spørgsmål, der er kommet. Yes. Så der er en her, der spørger omkring, om BigQuery det er gratis. Kan du svare på det på? Ja. Jeg mener, de første credits, du får først en free trial, hvor du ikke skal betale noget. Og det er faktisk rigtig mange credits, du får, som du ikke skal betale for. Så det kan godt betale eller svare sig at bruge BigQuery. De beder om de kortoplysninger, men der går lang tid, eller de skriver til dig først, okay, nu har du opbrugt din credits, så derefter skal du betale for det. Men det er meget, meget billigt, og i starten koster det ingenting. Så da vi sad og startede med at teste, hvor jeg sad og startede med at teste, der har vi givet kort, og har egentlig ikke endnu blevet opkrævet noget. Man har rigtig mange credits til rådighed gratis. Ja, præcis. Så har vi Michael her, der spørger omkring, kan man også lave data injection ved hjælp af Python? Yes, det kan du også godt. Ja. Kan du måske uddybe, det er nok ikke alle, der ved, hvad data injection er. Er det noget, du kunne uddybe? Ja, jeg skal se, om jeg forstår det korrekt. Det er i forhold til, om man kan krydse på forskellige måder med Python. Det kan man godt. Og man kan også godt lave visualiseringer derinde, som er en næste step derinde. Ja. Michael, du kan bare uddybe, hvis det ikke er korrekt forstået. Ja. Men man kan altså godt krydse data derinde. Ja. Spørg en anonym her. Hvorfor er det vigtigt at vide, hvor mange pixels fra toppen, at jeg ligger, hvis jeg kan se, at jeg ligger nummer 1 på SERP'en? Jeg kan vel ikke påvirke pixelafstanden på grund af for eksempel et Google Maps, der ligger over. Det er et rigtig godt spørgsmål, det her. Altså, du kan jo ligge nummer 1 og ligge below the fold. Og så kan du have fokus på, at det er bare organisk, I skal vinde på. Men Google har jo netop for den her type søgninger, har de jo sagt, det er ikke organisk, der er vores ønskeresultat her. Det er folk vil hellere klikke på en Google Ads, eller de måske hellere gå ind og klikke på Google Maps, eller det er måske noget helt tredje, der ligger derude og fylder. Det er måske videoresultater, som ligger øverst. Så lad os bare sige, at inden for din branche, så ligger du nummer 1 på alt, men video er faktisk det foretrukne måde for brugerne at tilgå resultater. Og det kan være unboxing, søgeresultater, det kan være, hvordan binder man et slips, eller så videre. Jamen, så vil din tekstguide som nummer 1 jo være forfejlet i forhold til at fange dine brugere. Og det er det pixel tracking hjælper til, og jeg kan godt se, at hvis man har 10 fokus-søger, så kan man gå ind på Google og kigge på og kigge for sig selv og se, hvad foregår der egentlig af dynamik herinde.
Og det er også forskellige tidspunkter over, hvor det skifter ud og så videre, så det skal man også være opmærksom på. Men det er klart, at hvis man sidder som, lad os sige, Matas, der måske har flere tusind søgeord, de skal kigge på, så har de ikke mulighed for, de har ikke tiden i hverdagen til at sidde og kigge på Google og forstå deres dynamik. Og her hjælper et værktøj som Pixel Trackeren virkelig til at gå ind og se, okay, for den her type søgeord her, der kan vi bare se, vi ligger nummer 1 på det, men vi ligger stadigvæk 700-800 pixels nede. Hvad er det, der foregår herinde? Og der kan vi få feedback direkte fra systemet omkring, hvad er det for nogle search features, der går ind og fylder og tager pladsen væk. Og det kan også være, at det bare er 4 grundfede Google Ads, der ligger op øverst, og de bliver bare liggende hver evig eneste dag, hele året rundt. Og så er det fuldstændig ligegyldigt, om du sidder og ranker måske nummer 3 på organisk, og prøver at arbejde op på at blive nummer 1. Så på den måde, så bruger vi Pixel Trackeren til virkelig at få de her ekstra granulære indsigter. Så har vi flere spørgsmål. Gode spørgsmål. I må meget gerne stille, hvis der er mere her. Så er Michael tilbage. Og han siger, jeg kan lave udtræk af sider uden schema markup, men kan man også tilføje schema markup på enkelt URL'er ved hjælp af Python? Er det noget, du har prøvet? Ja, altså så skal det være, at man har adgang til at kunne skrive, så man laver et script, hvor man laver schema markup'et, den setup, man gerne vil have, det skal ligge, og så vil man kunne have et script, der så bliver sat ind på HTML-siden. Så ja, det kan du godt ved hjælp af Python for pushet det til. Ja. Altså, jeg vil sige, Michael, jeg har alle de ønsker, jeg har haft, der har altid været en løsning på dem. Det er ret sjældent, at der ikke er en vej rundt, hvis man virkelig sidder med noget tungt manuelt og vil ændre det. Det man selvfølgelig altid skal opveje, det er det her med, hvor stor en opgave er det i forhold til, at jeg skal have sådan et automatiseret setup. Det er jo altid en afvejelse af hvordan man bruger sine ressourcer. Jeg vil sige, oftest den måde, vi har gjort det med script, er, at vi bruger JavaScript i forhold til at sætte det ind på en HTML-side. Men man kan selvfølgelig godt bruge Python til at generere det som en mulighed. Men som du har selv lige nævnt, at hvad er egentlig smartest at gøre. Og der bruger vi ofte så en JavaScript, lige til script ind på HTML-siden. Ja. Der er gået 55 minutter. Michael er glad. Vi har egentlig 5 minutter mere sat af, men jeg kan ikke se, at der er ikke flere spørgsmål. Og jeg tænker også, at vi har været sådan godt rundt om hele emnet her. Jeg håber, at det her har sat nogle tanker engang omkring, hvordan I kan arbejde med Python internt. Og vi er selvfølgelig her på den anden side, hvis I har brug for, og hvis I har nogle spørgsmål.